to dage, så starter Premier League igen. Og der er lige nu en uge til, at der er deadline day. Mine damer og herrer, velkommen til en ny dag på kanalen. Og vi laver mange videoer for tiden, fordi det kan vi godt lide. Gutter, husk at sub til kanalen, hvis du ikke har gjort det endnu. Husk at sub, som Morten Mønster, han siger, det er nemt, det er gratis, det er lækkert. Det er et eller andet, han siger. Han siger, det er gratis, et eller andet. Og hvorfor har Morten Mønster, hvorfor har han 400.000 subs, når jeg kun har 3.000? Det jeg ved faktisk godt, hvorfor. Fordi han er en lækker mand, laver lækker, redigeret content, og jeg spiser McDonald's. Goddes. Ja, husk at sove, hvis du ikke gjorde det, ikke? Fordi at vi fucking er her. Goddes. I dag, så er der en uge til, at transfervinduet lukker, og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Og hvis vi kigger på Uniteds transfervindue, så skal vi lige tage den op her. Vi kan da godt lige tage den op. Vi kan godt lige tage transfervinduet op her. Skal vi gøre det? Og det er selvfølgelig Footbean, så vi kører på, ikke? Uniteds transfervindue, det er... Hvad hedder han? Malasia Martinez. Skal vi jo lige rate transfervinduet? Martinez, det kan godt være, at statsen stiger lidt. Det kunne da godt være, ikke? Eriksens mormor. Ja da. Og Casemiro, som spiller han i weekenden. Det var jo sikker på, at han har fået sit officielle nummer. Det ved jeg faktisk ikke, om han har en uge og så videre. Det her, det er transfervinduet. Lige nu. Så er der snakker, og så kommer Anthony formentlig også snart, ikke? Hvis vi lige kigger på de fire her, og ligesom går status på det, før Anthony kommer, og vi må ud fra, Anthony også kommer. Jamen, hvad er status på det her så? Altså, status på det her, det er, at det er okay. Det er okay, det her. Det er okay. Det er, altså, det er fire opgraderinger til de fire positioner, som til dem, de er overtaget for. Malasia ser allerede ud, som om han er bedre end Shaw, og han har en meget større fremtid end Shaw. Shaw er ved at være færdig, du ved, ikke? Så en stor fremtid her. Martinez har også en meget større fremtid end Maguire, en Lindeløf, en Bailly, Phil Jones, selv Turan Sebe, for eksempel, ikke? Som de håber på at kunne støde, ikke? Så der er fremtid i de her to her, og de var med til at vinde over Liverpool, så det var stort jo. Eriksen er man også fremtid i. Når Eriksen han kommer ind på et godt hold, jamen, så bliver han også god, Eriksen, ikke? Og spillet en fin kamp mod Liverpool, og må ikke Eriksen han snart lave en lækker assist, eller score en kasse også, må ikke, vel? Så kommer Casemiro ind, og det er jo ja, top 3 defensive midtbanespillere i verden, ikke? Og han skal nok være med til at gøre holdet godt, ikke? Så ja, nu fik vi jo svar på, jamen, hvor gode de egentlig var, Malasia og Martinez. Nu fik vi svar på, hvad de i hvert fald kan, du ved. Og det var da rigtig lækkert, vi fik svar på det. Fordi det er jo noget af det, man lige mangler, du, når du køber nogle nye spillere. Du, man kender dem ikke, så videre. Du, man skal lige se dem, før man sådan rigtig ved, hvem er de, ikke? Og der må vi jo kende nu, at i hvert fald Martinez måtte sige, Eriksen har ved vi jo godt. Altså, jeg ved godt, at Eriksen er god. Det ved jeg jo godt, ikke? Men jeg er selvfølgelig triggered over, at de spiller nogle dårlige kampe. Så er det status på transfervinduet. Og hvis du har sagt til mig før, Casemiro, Eriksen, og så en ny midterforsvar, en ny venstreback, som var bedre end dem, man havde, fordi det er de. De går helt holdet bedre, og i hvert fald, altså, nu ligegyldigt, at Martinez han egentlig er bedre, for eksempel, end i Maguire. Det er sådan set lidt ligegyldigt på en eller anden måde. Men i hvert fald, det han viste, fuld fight, fuld amok, fuld passion, er klar til at dø for klubben, ligesom Martin siger, er klar til at dø for trøjen. Eriksen også, klar til at løbe de ekstra meter. Det er jo sådan set det, vi har savnet mest med United, ligesom da jeg snakkede med Rosenberg. Der var det også, jamen altså, det vi snakkede med Rosenberg også, det er, at de arbejder ikke hårdt nok, jo. Men de arbejder ikke hårdt nok, de er ikke klar til at dø for klubben, og det er jo, altså, det er jo det første. En ting er, at McTominay ikke er så god fodboldspiller, men han er altid klar til at dø for klubben. Så derfor er det ikke McTominay, vi er mest efter. Vi er mest efter en Maguire, en Shaw, en Rashford for eksempel. Det er dem, jeg er mest efter. McTominay, jeg kan sige, at jeg godt lide McTominay. Han er ikke verdens bedste fodboldspiller, men han offrer altid livet. Og du kan ikke sætte en finger på hans indstilling, McTominay. Men det kan du ikke. Og det er også derfor, at han er en spiller, som trænerne kan stole på. McTominay, han er en spiller, som du kan stole på, fordi han giver 100%, og det er i hvert fald det. Det er jo minimum, at man giver 100%, og man løber mere end modstanderholdet, at man er klar til at dø på banen hver eneste kamp. Det skal du være klar til, hvis du skal vinde Premier League eller top 4, så skal du være klar til at i hvert fald yde en vanvittig fysisk præstation hver eneste gang, du går på banen. Og det er sådan set det giver mig her med de to nye spillere her med Malasia, Malasia Martinez. Ikke? Malasia, hvor gammel er han? Malasia, hvor gammel er han? 23 år, ikke? Så det er jo fremtidigt, det er jo lækkert jo. Martinez, ikke? Lisandro Martinez, han er 25.
han lige blev 25 for nogle dage siden. Ikke, altså, no, nej, det er Lautaro, ja. Lisandro, sorry, ja, så Lisandro Martinez, han er 24 her. Han er 24, Martinez, her, ikke? Så 23-24, det er jo pisse lækkert jo, ikke? Så han spillede samme klub som Messi, jo, så det er også varmt. Aarhus der, så det er varmt jo, ikke? Så Ajax, ikke? Og så han spillede stort syv kamp her for landsholdet. Måden ikke han også er en start. Måden ikke han også starter inden for Brasilien, det skal vi jo se jo. Eller Argentina. Og så en Argentina, tror jeg, med Martinez til sommer her. Det, altså, ja, altså. Jeg bliver nødt til at købe en Brasilien, tror jeg, med Casemiro og Martinez. Jeg bliver nødt til at købe en argentinsk landsholdstrøje. VM, Casemiro VM, tror jeg, og Martinez VM, tror jeg. Det bliver jeg nødt til. Ikke? Og hvad med Holland? Altså, Malamilla skal have 10 VM, tror jeg. Det kan også godt være 15 VM, tror jeg. Det kan så godt være, at jeg skal tage absolut fuldstændig. Det kan jeg så ikke afvise. Casemiro, det skal jeg jo have, jo, Brasilien. Altså, og dansk trøje skal jeg også i Eriksen. Problemet med dansk trøje, det er sådan tight fit, ikke? Så, men altså det bliver jeg nødt til, ikke? Så, glæder jeg til VM-trøjeindkøb. Det er altid en jernbøden. Nu købte jeg 5 sidste år til EM, men året før, der købte jeg altså 13 eller 14, eller meget det var, eller 4 år siden til EM, ikke? Så jeg er stadig på 39 VM, det er godkendt. Altså, hvis Casemiro var kommet ind en måned tidligere, så havde det været godkendt. Og hvis man så, altså nu går ud fra den Antony går hjem, Ajax leger bare lige hard to get, Antony her, og det er også spændende i FIFA. Husk nu, så op til fodboldkanalen, eller så op til gamekanalen, hvis I ikke ved det, så det content, som egentlig er min bedste content, det er jo min FIFA content. Min FIFA streams, det er jo det, jeg er mest kendt for, min FIFA streams. Ikke? Det er, hvor vi har flest viewers, 1000 viewers, streamer og så videre, ikke? Så ja, min FIFA content, det er det bedste, så husk at så op til gamekanalen, hvis du ikke gjort det allerede. Det er der, hvor den store content kommer, ikke? Så ja, vi skal også se, om de stiger rating og så videre og så videre. Det bliver spændende. Og altså, hvis de får det her, så er det jo et godkendt. Så er det jo godkendt, det her, jo. Det er det jo. Det er det 100% godkendt, ikke? Det er det godkendt, skulle bare være gjort lidt før og så videre, ikke? Det er da godkendt, ikke? Og hvad er så deres startopstilling? Umiddelbart, jamen, de starter alle sammen inden de nye her. Det er jo sådan, det skal være, jo. Ikke? Brune, det er jo, så må vi så sige, også deres startopstilling her. Eriksen, Bruno, Casemiro, i stedet for McTominay og Fred. Det er sgu da okay. Altså, i stedet for McTominay og Fred, så er Casemiro Eriksen. Og det er sgu da meget godt, ikke? Og så lige pludselig Varane med en stor kamp mod Liverpool. Den gamle Varane tilbage, og så er Dalot. Jeg er stadig ikke glad for Dalot. Det ved alle. Alle ved godt, at Dalot han er. Så varm er Dalot heller ikke. Men okay, måske har han også været ramt af det der United-syndrom, hvor man ikke har været helt oppe på støde, hvor man ikke har været varm, og hvor man ikke ligesom har kunne yde sit bedste. Så hvor gammel er Dalot? Så vi må give Dalot en chance. Man har jo ikke andet, jo. Vel? Dalot, han er 23 år. Han er 23. Så okay. Han får selvfølgelig en chance, ikke? Han har faktisk spillet ret mange kampe i United her. Så ja. Dalot, han får selvfølgelig en chance i United. Der er ikke så meget at sige. Man skal ud og have en ny højrebakke væk med Bissaka. En lidt ærgerlig med Bissaka. Jeg synes egentlig, han gjorde det okay, Bissaka. Men ja, han bliver åbenbart ikke bedre. Så skal man ud og have en anden højre bakke, som kan kæmpe med Dalot. Det er varmt, ikke? Så der er muligheder, ikke? Nu har vi også forventet stemning, og det er jo også meget det handler om United, jo. Vi ved jo godt, at United har gode spillere, men stemningen skal vindes, du ved, ikke? Og nu er stemningen på venstre bakke til, okay, Malasia, okay, hvem er han? Han er lækker. Ham skal vi da se næste 10 kampe. Martinez, det er spændende. Varane, helt ny midterforsvar med Varane og Martinez, det skulle da fandme lækkert. Dalot lige pludselig vågner op. Bruno, han tror jeg stadig ikke på, og Eriksen skal nok blive fin. Casemiro har glædet meget til at se, og Antony, hvis han kommer, skal nok også blive spændende, ikke? Og så har man, jeg vil sige, Sancho er det bedste på venstre bak, eller venstre kant, Sancho. Og så, ja, så er det vel, jeg tror det er Martial på toppen. Det går jeg ud fra, at det er. Jeg ved ikke, hvorfor der er 2-1 kort. Det har jeg lidt svært at forstå. Så det er egentlig Martial på toppen her. Jeg vil egentlig sige, det er nok bedre at have Martial på toppen end Rashford. Fordi at Martial, han er bedre. Altså, han er en bedre fodboldspiller. Og han har nogle driblinger, han har nogle løb og så videre. Han er meget mere intelligent fodboldspiller end Rashford. Rashford, han er mere. Altså, Rashford, han er en kontraspiller. Og det er der også brug for. Der er også brug for, at man kan slå en fed kontra. Det kan Rashford.
Rashford er den bedste kontraspiller i United. Det så vi Martial mod Rashford, hvordan de sagde farvel og tak til Van Dijk, og hvem det er, som var i Liverpool-forsvaret. Så der sagde Rashford og Martial, de to gutter, sagde farvel til Liverpool-forsvaret og score en kasse. Og det, Rashford skal nok score masser af kasser på kontra og så videre. Så derfor så er det fint nok at have Rashford i truppen, hvis han kan blive ved, hvis han kan holde niveauet, ikke? Så ja, det vil jeg sige, det vil nok være min bedste startopstilling. Og så har man på bænken, Rashford, ikke? Rash. Så har man Rashford på bænken, ikke? Og så er der Ilanka. Måske skal Ilanka lejes ud, har de snakket om. Det er så, hvad det er, det må vi så se, ikke? Ilanka, nu må vi sige, og så må han stats stiger, ikke? Og så har man desværre, jeg synes, Maguire bare skal ud, du ved, ikke? Han kommer til at spille meget, Maguire siger Ten Hag, fordi Ten Hag vil rotere, ikke? Og så har man McTominay her, og Fred kan nok spille en masse. Selvfølgelig ikke førstevalget mere Fred, men McTominay og Fred kan godt gøre det godt, hvis de bare ikke har alt ansvar. Du ved, så er de ikke så dårlige, som man gør dem til. Vel, højrebakken er der ikke rigtig nogen noget andet valg til. Vel, og så må man finde ud af, hvis Anthony nu ikke spiller, så kommer Ilanka og Rashford ind. Forsvaret, der er tredje valg Maguire, andet valg er Shaw på venstre bakken, og så har man på midtbanen her, så kan man skifte lidt, så kan man tomme lidt godt starte en gang imellem, og så der er mange muligheder, man kan lave. Man kan få Fred ind her i stedet for Bruno for eksempel, det vil også være en udmærket midtben. Ikke? Så det ser jo egentlig okay ud her, hvis de får Anthony ind, og så er der jo Ronaldo her, ikke? Så er der Ronaldo, og han, ja, altså Ronaldo her, det er jo lidt trist at se på Ronaldo, men jeg tror stadig, han bliver solgt, men der er også en mulighed for, at han bliver United, og han så er rotationsspiller, Ronaldo. Og det vil jo være det værste for Ronaldo. En ting er, at han ikke er i Champions League osv., det vil jo være skidt. Men hvis Ronaldo lige pludselig er rotationsspiller i United, det kræver, at de finder en løsning. Nu har der lige været snak her om, ikke Ronaldo, der lige vil snakke om Olympique Marseille her, Romano 2 timer siden, Romano han sover jo ikke. Marseille arbejder ikke lige nu på at connecte Ronaldo, vel, sign Ronaldo. Olympique Marseille prøver at lave et helt andet projekt, ikke? Og det er jo fordi Ronaldo han er jo gammel jo, ikke? Og det er også Ronaldo og så videre. Så spørgsmålet er, nu skal jeg få den lige op herover med Ronaldo, om han bliver United, og han så han så er udskillingsspiller, det vil jo være en hjernedødning i Ronaldo-land, men altså, jeg håber personligt, at Ronaldo ryger væk, fordi jeg gider ikke det der mere, jeg gider ham ikke mere, vel? Men også lige nu med en uge til gode, det er, at United er stor favorit til at blive. Sporting, den er ikke så stor mulighed, vel? Dortmund er ikke så stor mulighed, Chelsea, den er også ved at være slut, når de henter Aubameyang, så er der Marseille, den lige snakker om der, ikke? Så altså, Ronaldo, hvis han bliver United, jamen, kan han så acceptere at sidde på bænken hver gang? Han har haft en dårlig start på sæsonen, startede ude de første 2 kampe, ikke? Og den kamp, han så var med i, den tabte man 4-0. Og uden Ronaldo vinder man altså over Liverpool. Så jeg synes, at Ten Hag kan gøre det rigtigt. Jamen, Ronaldo, jamen, han skal ikke starte inden. Og det skal han ikke. Fordi han er ikke klar til dødsløb, som for eksempel en Martial og en Rashford er. Som Rashford, vi så, ikke? Han er ikke klar til at løbe hjernen ud, jo vel? Der var jo Ilanka inden, jo, ikke? Ilanka var jo inde her i stedet for Anthony. Det her, det var jo startopstillingen mod Liverpool, ikke? Det her, det var jo startopstillingen mod Liverpool, ikke? Og der er de tre gutter her frem til at løbe solen sort. Hernede på midtbanen er klar til at blive arbejdet stenhårdt. Bruno, han er så ikke så heldig. Der er klar til at arbejde stenhårdt hernede med det her hold her. Og det er Ronaldo. Hvis Ronaldo ikke er klar til det, og han er ego og så videre, og når de, giver gutter herop, der behøver de ikke tænke på ego og så videre, der gør de det bedste for holdene, der gør de det bedste for hold skal vinde, der er det ikke vigtigt, hvem der scorer, Sancho, Rashford, Ilanka, det er ikke vigtigt, hvem der scorer dem, det er det ikke, bare holdet vinder, det er det vigtigste, og med Ronaldo, så der kommer en ny dimension, for han er ego, du ved, ikke? Det ser jeg, lad os lige lukke den her, ikke? Så er Ronaldo til nogle andre klubber i United. Det må vi se. Jeg håber virkelig, at han skifter Ronaldo. Jeg er glad for Ronaldo. Det må jeg sige. Men jeg er ikke glad for, hvis man ikke er 100% engageret i klubben. Og hvis du gerne vil andet sted hen, jamen så synes jeg, du skal have det. Og ja, desværre,
Han desværre gør han de andre spillere dårligere. Desværre gør han det. Og det er rigtig ærgerligt, men det er... Ronaldo, han er en del af problemet med hans attitude. Ja, det er han. Og hans ego. Ja, det er han, Ronaldo. Så nu vil vi se, hvordan jeg håber, han skifter. Anthony er her stor favorit til United. Den kommer. Du får fucking penge ja, over fem gange igen her. Fem gange igen, hvis han bliver i Ajax, ikke? De Jong. Der er to muligheder tilbage. Det er at blive i Barca og skifte til United. Der kommer ikke andre klubber. De Jong har sagt hele tiden, at han gerne vil blive i Barca. Og så må han ikke, han gør det. Må han ikke, de finder kompromis, hvor han går lidt ned i løn. Men ja, en vild De Jong sag er ved at være slut, ikke? Glæder vi os til. Og så er der Bamian, som var i Chelsea. Ved vi, Fofana, som prøver at skifte Chelsea. Den er ikke så sikker endnu. Så er der ham der Gordon, som prøver at skifte til Chelsea. Jeg har set ham lidt i Everton. Han er spændende nok. Jeg ved, ja, hvor god er han? Det må vi se. Og så er der Gakpo her, som er favorit til at blive PSV nu. United er ved at cool interessen. De bruger også Gakpo. Jeg tror, de bruger Gakpo som en måde at forhandle med Ajax på. Siger, okay, hvis I ikke selv ansvarer, at I får store penge, så køber vi bare Gakpo til en lille penge. Ikke? Så Gakpo tror jeg ikke på lige nu. Så ser der andre. Tielemans. Der var snart om Tielemans hele året. Arsenal har været favorit hele tiden. United er nede i en lang væk der lige nu. Ikke? Så ja. Ja, det er sådan set, der sker, og der er ikke så mange andre, så der siger jeg, som på vej tilbage til Ajax, hvis han skifter, hvis han skifter Anthony X, så ja, det er udmærket, og så er der Depay på vej til Juventus, og så videre, og så videre, og så videre, ikke? Og så videre, baby. Så ja, vi glæder os til, at transfervinduet lukker. Ikke lige få de sidste her på plads. Men hvis United får Anthony, jamen, så må det være et godkendt transfervindue. Så er det godkendt. Det er det, så er det 100% godkendt. Ikke? Og lad os lige se her. Hvad siger Goldberg her? Goldberg sender linket et eller andet for en eller anden, der er lavet her. Det er jo Uniteds midtbane her. Med McTominay, Casemiro, Fred. Nå, så vil han sige, hvilken midtbane han helst vil have. Ja, den her midtbane, den er for defensiv. Den er for kogt, jo. Den her midtbane er fint tilfreds med Eriksen, Casemiro, Fred. Den her midtbane, 3 er nok den bedste, ikke som har man skriver også, det 3 er den bedste. Eriksen, Casemiro, Bruno. Og så Bruno. Casemiro, Fred. Ja, det er fint nok. Det er klart, det, altså, de er alle mulighederne okay, men den her oppe i toppen er selvfølgelig ikke okay. Vel? Og så er der Anthony United. De presser på for at få Anthony, og jeg tror også, den går igennem. Jeg tror, den går igennem, og så kan Glazer-Mine sige, jamen, vi har købt 5 nye spillere, og så er der også røget nogle spillere ud. Der er nogle spillere ud. Ikke nok spillere, men Cavani er røget ud. Lincoln er røget ud. Pogba. Er nogen savner Pogba? Jeg gør ikke. Marta Martic. Det var 5 i hvert fald, der røget ud. Så er Bailly røget ud. 6. Så det er i hvert fald 6 spillere, der røget ud. Er det flere spillere, der røget ud? Ja, så henter sådan røget ud, men jeg tager ikke lige mig seriøst. Der var også 6 spillere ud, som skulle ud. 6 spillere ud, og så 5 ind. Det vil jo være okay. Det henter sådan også råd, men han tager ikke seriøst. Så røg 6 spillere ud, som man gerne ville have ud. Det var godt, og så har kommet 5 spillere ind, i stedet for med Anthony. Det er også godt nok, men altså, det er godkendt for gæstfamilien, det her. Det er godkendt, faktisk, men det skulle have foregået på en bedre måde, skulle foregå hurtigere. Ikke? Så havde det været bedre, ikke? Så havde det været klart bedre. Men i hvert fald en start, og stille og roligt er Ten Hag i gang med at sige farvel til Ronaldo. Han er i gang med at sige, at Maguire, okay, han er der, men han er rotationsspiller. Sjov er rotationsspiller. Ikke? Han har fået glæden tilbage i Martial. Må vi nok, det ved vi jo ikke rigtig endnu, men Martial er hans første valg på toppen lige nu. Han har fået Martials glæde tilbage. Troen på tingene. Ser ud som om Rashford har han fået troen tilbage. Efter en Liverpool-kamp skal vi selvfølgelig se fortsættelsen af det, ikke? Og så videre. Sancho når tæt til det i kroppen. McTominay med en god præcision og så videre. Han er i gang med at skabe sit eget hold. Det går langsommere end det skulle. Men det er et skridt i den rigtige retning. Og hvis man kan holde fast i Ten Hag ind til sommer. Og så giver han 4-5 nye signings igen. Det skal man gøre, hvis man skal i top 4 eller ved mesterskabet på et tidspunkt. Så skal man give ham 4-5 nye signings igen. Store navne, de navne, han gerne vil have. Ellers så støder man ikke. Og så kan man få et helt nyt United-hold. Ja. Så hvis de får Anthony, så er det godkendt. Men det er foregået for sent. Og så skulle man ikke have jagtet De Jong.
skulle man ikke have jagtet De Jong hele sommeren. Så der er stadig meget at klage sig over, men sejren mod Liverpool giver... altså, det er så vigtigt med sejren over Liverpool, for man skulle se United ikke bare vinde en kamp, man skulle se United kunne også vinde over en af de store hold, så man ligesom kunne tro på, okay, det her hold, de kan faktisk godt noget, ikke? Så ja. Spændende at se, hvad det kommer til at ende med den her sæson. Det er vanvittigt spændende. Premier League er vanvittigt spændende. Husk at skrive prediction på Viborg West Ham. Den skal vi følge med i i dag. Det skal vi se i dag. Og så i morgen er det Horsens mod GF. Som vi skal følge med i også. Som vi skal have en prediction på. Og så på lørdag er der fuld plade med United spiller den første kamp mod Southampton. Og der får vi virkelig at se, om man skal tage United mere seriøst i hvert fald. Hvis de vinder over Southampton. Hvis de vinder sikkert over Southampton 2-3-0. Så er det positivt ud. Ikke? Hvis de nu vinder mod Southampton og Leicester, det er jo en mulighed. Hvis de jo ikke vinder næste to kampe, ja, så ser det lige pludselig fornuftigt nok ud, uden at være vanvittigt. Hvis man vinder næste to kampe, så støder man, så kommer Christian Vitter måske i startopstillingen mod Southampton, men der kommer i hvert fald ind. Du ved, så begynder det at lige noget. Ikke? Og så lukker transfervinduet snart, og så sker der snart noget. Ikke? Så ja, det er rigtig lækkert, Gutters. Vi tror på bedre tid end United. Vi er ikke overbevist endnu, men der er i hvert fald muligheder nu i holdet. Okay? Der er muligheder for, at holdet kan blive bedre. Nogle af de der misser har røget ud med Maguire og Shaw og så videre. Ikke? McTominay og Fred starter heller ikke på samme tid og så videre. Der er muligheder i holdet nu. Det var der ikke for nogle måneder siden. Så rigtig godt med muligheder i holdet, også uden Ronaldo og så videre, så videre. Der er muligheder i holdet, og det er sådan set det vigtigste. Lad os se, hvad der sker i løbet af dagen. Er det Anthony her, vi går i dag? Det kunne godt være. Det håber vi på. Vi laver videoer, hvis der sker noget spændende. Hej.